Det lyder måske lidt gammeldags, men her på Apodagen er vi faktisk ret inspireret af Florence Nightingale. I midten af 1800-tallet plejede hun rigtig mange af de hårdt sårede engelske soldater under Krimkrigen i Rusland. Hun indførte blandt andet daglige badeprocedurer for de sårede, og det havde kæmpe betydning, da netop infektion på den tid var en større dræber end krigen selv. Hendes filosofi dannede skole verden over, og den gode hygiejne i patientbadning var da også hele Apodagens bærende fundament, da vi lancerede vores første sengebadsserviet tilbage i 1998. Siden er der kommet mange produkter til, men uanset om vi taler om sengebad, kompressionsprodukter eller sårbehandling, så handler alle vores produkter i sidste ende om det samme. De skal forbedre en given tilstand for en given patient, og den specifikke tilstandsforbedring, som vores produkt giver, skal samtidig være en vigtig brik i patientens samlede sundhedstilstand og livskvalitet. Det er sådan, vi tænker, når vi arbejder, og det er sådan, vi tænker, før vi afgør, om et produkt skal have en plads på vores hylder eller ej.